7. juni 2012 stemte et stort flertal i Folketinget for at give homoseksuelle lov til at gifte sig i folkekirken. Dermed er der sat nye grænser for kirkens rummelighed. I en tid, hvor X-faktor-kultur og individet er i centrum, der står folkekirken ved en korsvej. For hvordan skal den få folk til at tro på Gud, når de mest af alt tror på sig selv? De skal møde en række mennesker, der mener, at i kirkens forsøg på at ramme alle, der rammer den ingen. En falsk varedeklaration. Men det største problem er egentlig folkekirken selv. Folks tro går i mange retninger, og kirken har et budskab. Jeg har svært ved at tro på, ikke på et eller andet tidspunkt, at der er noget, der knækker. I den dag, hvor folkekirken ender med at blive en klike, så tror jeg begynder for mig selv med at lave en anden kirke. 22.000 danskere er medlemmer af en valg- eller frimenighed. Valgmenighederne er en del af folkekirken, mens frimenighederne har meldt sig ud. De ser anderledes på kristendom end den almindelige kirke. Der findes en højrefløj, der mener, at kristendommens budskaber er druknet i rummelighed. For hvor højt til loftet skal der egentlig være i den danske folkekirke? Og det er så selve det rum, hvor vi vil holde vores gudstjenester. Carsten Korsholm Poulsen viser rundt i de lokaler, hans nye frimenighed Broen flytter ind i. I 17 år har han været præst i folkekirken, men nu er det slut. Han melder sig ud. Der er så mange ting, som I har må sige farvel til, og så mange fællesskaber, I har må sige farvel til. Altså det primære, det er sorg, men det er selvfølgelig også frustration over, at der er nogle andre måder at tolke varedeklarationen på. Det, der så er det fede ved det. Han og de andre 51 medlemmer af Broen mener, at folkekirken er blevet for rummelig. Når folkekirken som sådan tolker tingene fuldstændig i forskellige retninger, så er det jo klart, at de kan ikke melde ud med et samlet tydeligt budskab. Så spørger man danskeren i dag, hvad er det folkekirken står for? Bøv, det er nok et eller andet med næstekærlighed og herre Gud måske, men whatever. Og det er klart, det giver aldrig slagkraft. Hvis kirken er alting, så bliver den til ingenting. Der skal være vige rammer, det har vi også en tradition for, men vi har en bekendelse, vi har en bekendelse, som præsterne er forpligtet på i deres præsteløfte. Så hvis det bliver for rummeligt, hvis ikke der er nogen vægge i huset, så bliver det jo altså et hus, der falder sammen. Det er jo ikke sådan, at der står grænsepæle hele vejen ned igennem det, og så siger vi, hvis der går grænsen for det evangeliske. Det må hele tiden, den grænse, den må hele tiden fastsættes i en samtale med samfundslivet og kulturlivet. Det er ikke kun frimenighederne, der kritiserer kirken for at bevæge sig væk fra sit grundlag. Indre Mission er en del af folkekirken, og de mener også, at rummeligheden overskygger det kristne budskab. Og rummelighed i definitionen, at der skal nærmest være en enshed, der ikke må være en forskellighed. Man må ikke sige, at der er faktisk nogen, jeg engang imellem gerne vil lukke døren for at kunne være i det her hus, men at alt skal være lige godt. Hvis det er definitionen af rummelighed, og det er sådan, jeg mange gange praktisk kan opleve det, så synes jeg, der er et problem. Helt ærligt, det forstår jeg slet ikke, fordi når jeg taler om rummelighed, så er det fordi, der er plads til uenigheden, og så må vi diskutere den, og diskutere på vores forskellige forudsætninger, og finde ud af, hvad vi er uenige om. Egentlig ikke med det formål at blive enige, men med det formål at blive klogere på, hvad det er, den anden siger. Carsten Korsholm Poulsen tror, folkekirken står over for en udfordring. Kirkens utydelige profil har det svært i en individuel tid. Hvis den mister kanten i sit budskab, eller kraften, eller som Jesus sagde, saltet. Hvis den mister det, jamen så bliver det jo bare sådan en forening for livsanskuelse og feeling good, og jeg ved ikke hvad. Og det kan jeg da godt forstå, at folk ikke gider bruge deres tid på. Individualismen er meget karakteristisk for vores tid, og det er jo et stort problem for kirken, fordi kirken i høj grad handler om fællesskab. Der er ikke andet at gøre end at tale den imod, tror jeg. Altså, det tror jeg. Altså, jo mere man altså, på en meget venlig måde, men man kan sige, at i offentligheden, der skal folkekirken være modstemme til den tendens. Ja. Altså det er at rende rundt som 3 år i stadigvæk at sige, kan selv, vil selv, mig selv, og det handler om mig hele tiden. Det er usundt for et menneske at være 3-5 år hele livet igennem.
Og det kan jeg godt se, det udgør en fare, fordi så har vi mindre og mindre at tale med hinanden om på tværs af de kulturer der. Og det er en af grundene til, at jeg måske virkelig befinder mig allerbedst ved at være i den folkekirkelige sammenhæng, fordi der kan vi stadigvæk rumme det der. I dag er der 50 valg- og frimenigheder i Danmark, og ifølge Kurt Larsen stiger det tal. Han tror flere vil gøre som Carsten Korsholm Poulsen. Så vil man se, at en række mennesker bryder ud af folkekirken og danner valgmenigheder og frimenigheder. Det man kan gøre, det er så at forsøge at skabe nogle rammer, hvor man så vidt muligt kommer mennesker i møde, som nogle gange lever i den virkelighed. Kirken skal følge med tiden, men den skal først og fremmest følge med evigheden. Og hvis kirken ikke kan overleve, fordi folk ikke vil have den, så må den gå ned. Altså sådan har jeg, den skal ikke overleve for enhver pris. Et multiscenarie, det er, at vi flytter os længere væk fra hinanden, og der kommer noget mere sprængning. Nu er jeg ikke så bekymret. I grunden synes jeg jo, at når man ser på alt, hvad der nu har folke til fornavn, folkeskoler, folkebiblioteker, folkehøjskoler og folkekirke, ikke? Så er folkekirken den, der klarer sig bedst. Om 30 år tror jeg, at man vil spørge den danske folkekirke, hvad var det? Måske er folkekirkens dage talte. Det var, hvad Hans Ole Bækgaard sagde i sin formandsberetning ved Indre Missions årsmøde. Om han har ret, må guderne vide. Debatten fortsætter i hvert fald.